Hvordan kan man male præcis? Hvad med på malebåndet? Ja. Det skal der ikke nu. Så skal du prøve at lave en lille tynd streg til at starte med. Ja, så. Og så fortsætter du bare derudad. Og ja, malebåndet bliver bare vildt. Må det godt det? Ja. Skal jeg pumpe? Prøv lige at pumpe lidt. Prøv lige at pumpe lidt mere. Jamen, den er så hård. Det er male. Prøv at fordi du skal køre med. Ja. Jeg kører. Det pumper. Hvad skal I lave nu? Vi laver hovedet. Det er mega hårdt. Jeg kan ikke få den ned. Skal jeg? Så når man tager den af, så er det bare sådan... Kom lige ned. Ja. Det er noget tåge noget. Det er glad. Jeg hjælper dig rundt, og jeg kun gør sådan her, for jeg kan ikke få den rigtig langt ned. Det kan man lige gøre sådan med foden. Så, det var det. Så skal du her. Ja. Så vigtigt. Du kører Og det bare der heroppe. væk. Skal jeg gøre det? Skal jeg bare gøre sådan? Nej, det er fint nok. Fordi den her bajs, den er slet ikke bred nok. Men det Jeg finder kan vi godt ud af i morgen, forstå. fordi så er nogle Prøv lige penge vent. Jeg kan ikke. snor ellers. Den bliver cirka så bred, når vi er Skal jeg færdige. løfte den over? Okay, sådan der. Ja, bare løfte den Du kan bare køre. Nej, jeg kan ikke løfte den over. Den kan ikke. Skal jeg? Nej. Nej, det kan jeg ikke. Så må du bare køre. Det skal stoppe. Sådan der. Så. Undskyld. Der var vent dog. Kommer nu. Den står. Så kan man godt huske, hvem man er, når vi er kun også herude. Så kan man godt huske, hvem man er. Jeg kan se det på Lauras sko. Man kan da Ja, se det ligesom mine sko, og mine sko er ved at blive hvide nu. Prøv lige på mine sko. Mine sko Vi har nogle gamle sko, nu er de også, der ikke betyder noget. Jo. Mine var også Mine hvide. sko betyder ikke noget, de har. Det er også fordi, de er lidt våde nu, men ellers. De var helt hvide. De kan godt vaske sig, ikke? Det skal man gøre med det samme. Med det samme? Ja. Ellers kan det ikke. Desværre i morgen. Men det forsvinder jo selvfølgelig med tiden. Okay. Men det nemmeste, det er, at man har nogle gamle sko, hvor det ikke gør noget. Ja, men jeg har misforstået. Jeg troede ikke, at vi skulle have ud i dag. Det var også det, Jeg troede først, at vi skulle have ud Så i jeg morgen. har ikke taget sådan nogle helt Og vildt så gamle tog bukser jeg bare på. mine helt almindelige sko på, og tog helt almindelige Jeg tror også helt almindelige bukser. Må jeg prøve? skoletaske med, og sådan noget gymnastiktaske. Så har jeg kun min madpakke med nu og min skotaske. Det er ikke en for tyk streg, vel? Nej, det er fint. Man skal alligevel også kunne se. Kan man egentlig godt få det af målebånd? Men så kan man da ikke se, hvor lang den er. Jeg tænkte, nu skulle vi altså filme, når der blev lavet streger. Ja, ja. Især de første sejre, det var det sjoveste. Er der ikke nogen, der kommer med et kamera? Jeg har det ligesom... Og der er også kamera, det er også. Ja, det filmer også der. Vores lille paraplykamera. Jeg går lidt væk.
Amalie, du ved godt, man godt kan få lyd på, ikke? Hvad? Man kan godt høre lyden i kameraet, ikke? Det kan man altid. Jamen, så kommer lille Gertrud. Ja, men det gør hun. Hun hedder Gertrud. Kom med. Hvor hurtigt plejer I sådan at være om sådan et... sådan... Det har Så er det også fra morgen og næsten til aften. Hvad med det her målbånd? Smider jeg godt det ud bagefter, eller hvad? Pas på, Karoline, du står lige derovre i filmen. Så finder man nogle nye. Så finder man bare nogle flere penge. Ja, pengene vokser også på træerne. Ja, ja. Har I mange penge i jeres lille firma? Nej, vi bruger dem altid. For at købe ting. Ja. Så har du penge, så køber bare nogle flere ting. Så Gertrud. Gertrud, du skal køre. Nej. I skal blive inde, hvis I ikke har dragter på. Så nu maler vi. Hallo, Jonas, skal i kamera, kan se dig. Jonas, du må ikke. Så kommer lige Gertrud. Kom nu, Amalie. Nå, Gertrud. Lige før der kunne næsten ikke mere. Der er stadig lige gået hurtigt. Kæft, de når langt med at male lidt op. De når da rimelig langt. Igen, Karoline. Filmer sådan noget i jorden. Ja, det er fordi, det skal jeg gøre. Herude, så filmer vi sammen. Jeg kommer nu. Der kom Gertrud. Skal du ikke filme mig? Amalie, kom. Prøv lige vent. Gertrud. Så kommer jeg. Skal den være der? Du står på det hjørne der. Den her nede er forkert. Jeg er skæv. Gertrud, følg lige med. Er den rigtig nu? Ja. Okay. Ej, der kommer bussen igen. Skal vi hjem nu? Er der kun 26? Der er 4 minutter til. Rigtigt. Jeg Skal vi ikke male det her færdigt? Det er godt, vi lige får malet englen op, er det ikke? Jo, det er godt. Nu kommer Gertrud og Laura. Skynder mig lige at male. Skal jeg så begynde at tage noget om? Hey, jeres slange, den... Ej, der er sådan en lyd. Ja. Vi har malet på. Ja. Så får du faktisk malet på fingrene. Jeg bliver nødt til at gå igen. Hej.